Halløj og velkommen til. I dag der klarer vi de sidste overtime challenges, og de var ikke så forfærdeligt svære. De var lidt svære at finde i dag, så vi er nødt til at skulle finde ud af, hvor de var henne i de disketter ting. Og så skulle man bare åbne nogle kister. Det var også meget nemt. Det der så er med det, det ved jeg ikke om alle ved, fordi det står ikke nogen steder. Det er noget jeg fandt på Twitter, at hvis man har fået alle de der 6 recordings der, så kan man tage det her skin på. Jeg ved ikke om man skal have skinnet på. Hvor er det henne? Ikke boy der. Og så får man sådan en hvid udgave af ham. Ikke at det er pænt overhovedet. Det er stadig et voldgrim skin. Altså, ja. For meget til at bruge. Og så får man backblinget. Det bliver også lidt anderledes. Der. Den bliver sådan orange. Den er lidt pæk. Jeg kan også bedre lide den her. Den er lidt anderledes. Ikke at det er noget. Den er stadig stor. Så det er ikke noget, jeg kommer til at bruge. Men så, altså. Ja. Hvis jeg har alle de 6 der. Så kan I simpelthen få den. Og den får I ved at gå ned i Dusty. Sådan et bord. Og det viser også i den her video. Så kan I se det. Inden vi går i gang med den her video, både kørende ind i itemshoppen, så er I super, super dejlige. Og så skal jeg også nævne, at I gerne må følge mig på Instagram, hvis I ikke gør det. Der er lige omkring 700 følgere nu. Jeg kunne godt tænke mig at komme lidt højere op. Og så må jeg også godt abonnere herinde selvfølgelig, og like videoen. Det er sådan, jeg stadig går og drømmer lidt om at komme på 15.000 i året om. Jeg tænker, at det godt kan lade sig gøre. Jeg er på 13,34 stykker lige nu, når jeg sidder og optager det her. Så det er ikke så meget, vi mangler. Det kan vi godt. Det tror jeg på. Nå, lad os komme til videoen. Så er der jo en hemmelig ting også nu. Også er som med, her er dårligt. Men den der i Dusty, du gør den der, vi så for noget tid siden, man kan iterere ved. Mm. Når man har alle de der recordings der, så skal man have det skin på, det der visse, nej hvad hedder den, den der store, kæmpe store mand, der man fik. Og så får man en hvid style til ham. Ikke, altså, ja, det gør det ikke meget federe overhovedet, men ja. Det er jo stadig gratis, kan man sige. Nå, vi har sådan gættet rimelig rigtigt på alle de andre, hvor de der de nu skulle være. Hvor tror vi, den er her? Er det der ikke det der store, høje Batman-tårn der? Nej, det er den der, tror jeg. Lige nu, der har jeg i hvert fald ikke noget problem med at høre, hvis folk kommer på den ene eller anden side. Ah, okay. Det er jo... Ja, må ikke det den der så? Jo, det vil jeg give god med. Altså, det kunne også være det der store hul med to ord, nærmest. Ja, det er rigtigt. Oh fuck. Det er ikke hævet det der. Hold da kæft. Det var... Ja, godt. Jeg er Gucci. Du var fandme ikke hævet det der. Jeg kan godt mærke, det var det første game. Det er en laser. Det er en nok. That works. Var der flere? Oh shit. Jesus Christ. Nu har jeg skruet for meget ned. No. Jeg skal aldrig få skjold. Thank you. Så kigger jeg på toppen af det store her. Stor. Ja, så kunne jeg også bare lige gå ind og se, fordi det er, altså, skildet er så kæmpestort. Jeg finder lige ud af, hvor den er han. Ja, jeg finder lige ud af det. Giver det mening? Nej, den er nede ved det der, midt ude på vejen, nede ved det der teater der. Hvor det teater er han, det er herovre. Ja, lige, jeg kan se den her. Lige på min marker. Ja, og der er flere her. Nice. Nice. Kan ikke holde kæft om der? Ja, det kunne være meget rart. Oh shit. Super 50. Jeg ved ikke, hvor noget af han er med. Det ved jeg heller ikke. Jeg rammer ingenting på ham her. Jeg kan ikke bygge der. Oh shit. Jeg choker lige nu. Der er en, der har 1 HP. Du har 1 HP med, kan du lige dø? Han er over, han er low! Det er han er nok. Han er low, han den sidste der. Han første. Jeg gør det her match. Nice. Ikke match til det her dreng. Åh, jeg var skudt i ryggen også. Okay, skal vi bare prøve at flygte? Ja, kan du... Ja. Og jeg er bare nødt til at launch. Ja, jeg bare gør det. Nogen lige syd for dig. Op? Lige ved os, med en minigun. Og en RPG. Funny, funny. Funny, haha. Ha. Oh, oh, oh. Der kunne jeg ikke sætte. Han er krædlet for skjold, ham her. Jeg rammer ham med en trap. Ja, jeg rammer ham med en trap, den anden. 1 HP. Jeg kan ikke se ham. Han dør i stormen, hvis han ikke er... Han dør i stormen.
Det er de to sidste, de kommer lige lovende ind i zonen. Jeg går lidt væk. Hvor måske de... Okay, okay, au, jeg er død. Okay, ved de ikke, at jeg er her? Åh, oh, det ved de nok godt. Åh, oh, det ved de godt. Ja, kommer de lige til sidst. Over dig, den anden over mig. Der er ingen traps, vel? Nope. Altså først et træ. Jeg har ingen mats. Se, det ser sort ud. Men, what? Jeg tror, det var den sidste. Nå, ja. Nå, du er stadig lige. Ah, okay. Ja. Det var sjovt at have ryg. Ja, ej, det er jo heldigt. Mange masser havde I. I har sikkert masser og healing. I havde fuld skjold. Den ene havde sådan semi-healing. Ja. Eller den ene havde semi-masser. Ja. Nej, jeg smadrede chesten. Oh, fuck, jeg har ikke fået noget åben. Jeg har med en sabotør. Nok en sabotør. Jeg er rigtig irriterende her. Jeg kaster lige en batmering. Nok en. Rap 2. Super. Jeg ved ikke, hvad der sker, men det går godt. Ej, man er ikke ind i en hus. Det kunne godt være, at den har været ude på vejen faktisk mange gange. Ja, det er ret nok. Åh, hvad var det? Det var en stjerne. Det var en stjerne, ja. Det lyder som en anvil, der bare falder. Ja, det er rigtigt. Hvor fanden kan den være? Jeg kigger lige sådan ud på vejen, så. I lyser ikke rigtig op. Jeg lavede en fejl, I kønne. Hvad så? Jeg tog en disk på. Nu igen. Lidt gul, så man kan få sådan et billede. Der er en lille cheater. Ja. Altså et billede. Okay. Jeg har fundet et billede. Og den er på en seng. Så det vil sige, at den er i en af husene. Men hvor er der en seng hen? Det går, at vi har smadret den, ja. Så flyver den sikkert. Ja, men mund vi så ikke havde. Men det kan være, at nogle af de andre har gjort der. Ja. Nå, ja. Så flyver den jo nok. Og der er et trap. Oh. Der vil jo gå ind i en trap. Ja. Og der. Ja, okay. Nice. Den er ikke på en seng mere, kvinde. Nej, den var på en seng. Oh, jeg blev one-pumpet. This is very nice. Igen, jeg så kom lige ud af inden på min væg, så var jeg one-pumpet. Ej, jeg har stadig ikke 200. Men den gør også alligevel. Jeg har simpelthen fået den her, en rød Gameboy. Hold da kæft, den er nej. Altså, jeg går ud fra den... What do you think about this thing bomb? Den er ikke dårlig. Jeg giver den 4. Hvad hedder det? Det skal der. The Scientist hedder det. Hvad er han? Der. Big Boy. Jeg ved ikke, om man skal have skinnet på. Nu prøver jeg det. Ja. Kæft, han er stor. Skal vi lige... stylen på? Eller er der en style? Nej. Ja, det var sådan nogle ansigter. Jeg lige... Ja. Så, kæmpe pickaxe også. Fuck, jeg tager nok den grimmeste style på, der er til. Hvad er det for en? Ja, du også. Det er sgu da den sejeste. Nej. Kawaii. Jamen, jeg har god fik her med. Ja, det må jeg altså sige. Han er thick med mange C'er. Ja, det er han faktisk. 27 C'er faktisk. Og det er mange. Jo. Det er svært at se, hvad der er størst, om det er skinnet eller pickaxe. Ah, de går også sammen. Ja. Hvis man gerne vil spottes, så yes. Oh shit. Hvad? Hvad laver du? At jeg ikke tager fall damage. Jeg landte bare et sted, hvor jeg tænkte, how the fuck sits I land here? Åh, jeg skiftede farve. Gjorde du det med det samme? Ja. What? You know. Whee! Oh. Ja, altså, jeg ved ikke om den er pænere i hvide. Det er nok bare generelt ikke lige det pæne. Man kan ikke smadre dem der mere. What? Hvad så med den her? Den her kan man godt. Okay, skal vi væk herfra? Nu gider jeg ikke høre på det der. Næh! Jeg tror, hver gang der er et minut. Altså, hvert minut er den begynder med det der. Godt, man ikke bor ved siden af sådan en. Ja. Tæller bare ned til juleaften. Og oktober af. Hvert minut. Ej, det var forfærdeligt. Jeg har også hørt den heroppe. Helt derovre. Ja.
Ja, så. Nu kører den det igen, hvor det lige pludselig mørker. Hvorfor gør den det? Jeg ramte ikke nogen af de skud. Hvorfor skød jeg? Kønne, hvorfor skød jeg? Why did you shoot, Nufi? Why does this happen to me? Nu bliver det lyst igen. This is weird. Han har 1 HP. Ja, han, det gjorde han også. Jeg ved ikke, hvordan jeg ikke ramte skud der. Men... Jeg håber lige, at hans ven ikke er alt for tæt på. Der er han. Jeg kan ikke se, når min pickaxe fylder hele skærmen. Jamen, det er også det bedste. Det fanger jeg godt loot. Nu var lige en skar der. Og en pump. Ej, alt er gode. Åh, fuck. Er det nok, det her? Ja. Hvis han kaster en mere, så... Han er laser. Du har ikke HP'en mere. Hvor er en trap? Hvordan er du død? Han har 1 HP. Hvordan er han ikke død? Hvad har han liv? 14. Jeg prøver den lige så. I do not. Mino, try. Se, hvor du dropper. Det er lige før, man ikke kan. Nå, jeg bruger det der. Jeg prøver lige at lave den også. Trick. Ja, det virker aldrig mig. You maniac. Der er to her ud, baby. Okay, ramme. Nu fordi det er pinligt. Super. Der er nogen på B2'eren. Og ja. Så er nogen i nærheden af mig også. Men Køn, det skal han egentlig have lov til. Okay. Ikke have noget godt ham her. Så er jeg død. Der kommer to, tror jeg. Jeg har en shotgun. Super. Ja, det er jo sjovt. Du er good, Køn. Nej, jeg har fået en shotgun og SMG. Jeg har en grå pistol og en AK. Jeg fik 4 uden våben. Og gang ind i salt. Nej, jeg glemte at skifte skin. Stik. Åh, kønne. Ja. Inden du havde tagget den. Ja. Jeg var hurtigt nødt at dø, så jeg kan have den skin på. You little motherfucker. Ja. Hvis vi vinder den her, ikke? Så skal det der være dit nye standard skin. Nej, så bliver det resten af aftenen, men så skal du det. Kønne, det bliver dit nye standard skin. Det gør det, ja. Det gør det i hvert fald ikke. Jeg okay, men så choker jeg til sidst, så hopper jeg ud over en kat til sidst, hvis vi er lige mod to. Altså, det ja. Det kommer af. Altså, jeg prøver at choke dig ud. Prøver at choke dig ud i stormen også, og alt muligt. Vend lige hoved på mig. Åh, oh, der er en på mig. Og spikkel. Ah, oh, fuck. En soge, der kommer ned i hovedet på dig nu også. Åh, oh, okay. Ja. Ej, det var særligt. Det var uheldigt. Det var simpelthen uheldigt. Så får jeg lov til at skifte. Gør det ikke i de dage. Du var i målet. Han er sniped. Nå, okay. Så kan du godt forstå, at du ikke lige blev presset af dem. Jamen, altså, jeg kunne høre sådan gå rundt, men ligesom de selv gik lidt i ring. Men jeg kunne ikke høre de i målet. Det går ikke begyndt med det, dengang jeg gik væk fra dem. Den ene havde været bouncer. Nej, han så en spændende spredet heroppe. Er det en mission, vi ikke kan have sikkert? Det... Nej, det tror jeg ikke. Mit drop. Wow. Det gik hurtigt galt. Ej, det er de der... Du har lige opfundet dine egne af de der sådan ordløver, ikke det, man kalder dem. Nej, hvad kalder man dem? Ja, sådan noget lignende. Det er fint. Stativ, stakit, kasket. Ja, det er det, man kalder dem. Og så, hvad er det ellers? Der er også glat blå gadeplakat. Det er der også mange, der ikke kan finde ud af. Hvad? En glat blå gadeplakat. Glat blå gadeplakat? Ja, der er mange, der siger glat blå, og så glade, fordi jeg både elvede de to første. Ja. Så var der en sang, jeg godt kunne lide. I have big pee-pee now. Ush. Der var lille, der var der en sang, jeg godt kunne lide, der hedder... plukker frugt med en brugt frugtplukker. Vi plukker frugt med en brugt frugtplukker. Plukker frugt med en brugt frugtplukker hele dagen. Det. Og så blev den bare ved sådan. Det var et irriterende barn. Ja, det var faktisk.
Hvad er det, der står dernede? Nå, det er sabotraps. Ah, okay. Nevermind. Det kunne jeg godt loot. Okay, vi er lidt splittet. Ja, jeg prøver at komme over dig. Jeg har en mini her. Hvor skal du have? Bare en, eller hvad? Ja. Åh, oh, jeg skal have mere end en. What the fuck? Jeg har ikke noget at bygge med! Hvorfor kan jeg ikke bygge der? Jo, jeg har noget at bygge med, jeg kunne bare ikke bygge. Ej, det er uheldigt. Okay, what? Jeg klikker. Det er ikke noget nok, lad. You go, girl. Nej, det var ikke min spil. Ja. Jeg tror, jeg kunne forkert knap. Jeg blev gået. Jeg har taget skud med shotgun, og så går på en SMG, så går jeg på en AR. Så når jeg kunne ramme ham en gang med den. Det er sådan lidt. Ærligt. Der var gang i den. Hold da kæft. Ja. Mere fester for dagen lang i den. Hvorfor skulle man kede sig, fordi det er jul? Gør ligesom mig. Gør jule mere cool! Jeg fortryder min handling. Den jul vi har i dag, koster i af for højde gear! Jeg kan ikke, hvad de synger. Det er der speederen helt lidt heroppe, mens jeg siger... Okay. Jeg kan heller ikke huske, hvad de synger. Alt for lang tid til jul. Værste slash bedste superskurk nogensinde. Værste slash bedste. Ja, altså du ved sådan den slemmeste superskurk, men det er faktisk også sådan den bedste, faktisk. Altså han er også, det er det der gør ham god, at han er så god. At han er så, altså han er så ond. Det ved jeg ikke. Jeg synes det er pipipupu. Det er faktisk rigtigt. Jeg har ikke set nogen superhelte film sådan. Nej, jeg har ikke set så mange ting. Så det skulle være, altså det er mit. Jeg tænkte nok det var sådan noget i den stil. Ja, okay. Eller jeg... Dr. Doofenshmirtz. Ja, han er også god. Godt kald. Han er ikke masker. Ui, laseret. Oh, han er med ham der. Ja, den er ikke. Jeg lægger stress med. Oh, en her på mig. Han har ikke spottet mig. Der er jeg sgu lidt en decoy der. Ja. Han ramte heller ikke dig. Nej. Fuck, jeg har skudt med lunden. Ufo. Det var uheldigt. Okay, der er en, der er laseret. Hold da op. Ikke snipe mig. Kammer. Der var en, der er nok. Okay. Ja. Nu, 1 HP. Bam. Og snavset er væk, dog. Jeg lader den lige oven i hovedet på ham den anden der, der tager af. Jeg ramte jeg ikke. Men så kan den ikke skyde, hedder det. Så jeg kigger på ham med en tag. That SMG. That is unfortunate. Jeg får altså ved... jeg kan lige gøre sådan her. Her er det live. Det er rigtigt. Jeg tror bare, jeg virkelig må gå ned og hente det andet store skub, fordi nu har jeg... Palag 2 dernede. Ja, det gør jeg. Gør det. Der er en dernede, der er en loot-kobling. Der er to. Han er nok den, ikke? Nice. Hvordan ramte jeg ham efter for skjold? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg snipede den ind i hovedet. Den gjorde ondt. Ham der døde, ham snipede, eller ham skød jeg bagefter for skjold. Åh, fuck. Nice. Det var godt, mate, for jeg skulle lige ned og have den her alligevel. Der var lige et par kills på vejen. Har du brug for... Nå, du mistede heller ikke noget. Okay. No. Fuck, der er meget loot. Det er ordentligt bag. Altså, hvis vi skal se, hvis næste zone er ved os, så kan vi egentlig gå ned og... Ja, det kan hun bare gå ned og hente en masse af de healinger for det her oppe og ligge. Så bare bygge en bag. Ja, bare samle ind til vinteren, det er sådan nogle små æren. Tip og tjaf. Hvad hedder det? Jeg bare samle ind, og så bare lave sådan en base, som man gjorde i sæson 1. Fuck. Ja, det var der morfar, den bagte, ja. Okay. We do not have circle of life. Nope. Men det er de heller ikke, så det er fint. Og han kunne snipe kisten for ham. Og han manglede den der challenge der. Held og lykke, Shock Splash. Man ved bare, han mangler den der challenge der, du lige har fucket det op. det var den sidste kiste! Det kunne faktisk være rimelig grineren.
How are you not dead? Thank you. Okay, hello. Han er ikke særlig god om her, men jeg er heller ikke særlig god. Det er super dårligt for ham. Han er low. Nice. Det eneste damage jeg tog det, var fall damage. Og det overrasker jo ikke nogen. Nej, det er set før. En mand, tror jeg. Okay. Kan du komme her? Er de her to? Ja, der er pludselig oppe. At de ikke kommer til at... Ja. Ah. He dead. Okay, så er der to tilbage. De er nok op nord på bakken. Ja. Ja. Der er lige goblin moves her. Pas lige for det der. Hit. Den ene blev nok. Launchpad. Oh, nice. Ja, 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 ja. Ej, mate. Ej, vil du gerne op der? Det er ikke må heldigt. Yay. Først lige. Han er i top, han er nok. Ah, nice. Ej, det er godt dig det her game, hvor jeg har det der skin på. Byg stærs, byg stærs, byg stærs. Okay, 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 jeg er i gang. Jeg bygger. Show off your skills. Okay, og i dem. Ja, det er det faktisk. Ja, der er mange der sådan, når de lige har vundet, at de så lige skal vise op. Det er... Ah, så er det lidt bedre. Ja, ja, vi er fucking gode. Kønne finally eliminated Noofy Boy. Det er set før. Jeg ved ikke lige... Jamen, det sker så tit. Jeg ved ikke lige, hvad sker. Jeg nakker bare alt og alle. Også mine teammates. Du har simpelthen bare en stor maskine. Yep.